Vi skal snakke lidt om potensfunktioner i dag. Vi har opstillet et rigtig godt eksempel her, som forhåbentlig vil gøre lidt mere spændende at lytte på. I skal forestille jer, at I efter I har fået fri i dag, går ned på en bar. Det kunne være Bobby Bar, der ligger lige her nu i hjørnet. Og for enden af baren, der sidder der en utrolig sød dame. Og dine venner spørger sig, hvis du skal vurdere hende på en skala fra 1 til 10, hvor meget vil du så give? Og det gør de så løbende igennem hele aften. Og du vågner op dagen efter, og fordi at du tager din uddannelse så skide alvorligt, så laver du simpelthen en graf over, hvor smuk du synes hun var i løbet af aftenen. Og efter du har snakket med dine venner, havde de først noteret sig, at du synes, hver gang du drak en øl, vurderede du hende 10% højere. Så det har vi lavet en graf over her. Skål. Så hvis vi antager, at B er den originale karakter, du har givet denne unge dame, og at X er antallet af øl, du har fortæret i løbet af aftenen, og at A her repræsenterer den procentsats, hvormed hun bliver smukkere for hver øl, du drikker, så har vi jo faktisk en graf her, der beskriver det meget godt. Så hvis du til at starte med gav hende en karakter for eksempel på 4, lad os antage det, og at hun givetvis bliver 20% smukkere per øl, så har vi en fantastisk smuk graf over det lige her. Det håber jeg gav en lille smule mere sådan intuitiv forståelse af, hvad A og B repræsenterer i en eksponentiel graf. God druktur.